Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi spille med 8-bit, indtil vi får førsteplads. Og jeg tænker bare, at vi spiller heist hele tiden, fordi jeg er meget god med 8-bit i heist. Men jeg spiller alligevel ikke så meget med 8-bit, så det er lidt lige meget, hvis nej, der er ikke noget, der er lige meget, men altså, den er ret dårlig. Den er ikke så høj rank, det er det, jeg prøver at sige. Så ja. Nå, hvilken mand skal vi tage lige nu? Du er en god mand, Rob. Skal vi til dig, Ni? Mand. Ja, du er en rigtig god mand. Den mand. Det er irriterende. Okay. Du er en fin mand. Jeg bare så her døgner den her. Ja, fordi der er så ved at dø. Derfor. 5 liv. 2 liv. 1 liv. Victory! Det er i hvert fald ikke, jeg er sgu så glad. Jeg er så glad. Ja, jeg er så glad. Så nu stopper vi denne pro-video. Hej.